Hej og velkommen til en halve time. Jeg hedder Jeppe, og jeg er jeres vært i dag. I dag i en halve time skal det det meste handle om ensomhed, men der kommer også lidt underholdning ind imellem. Så vil jeg også sige velkommen til mine to gæster. Det er Paul og Tobias. Velkommen til jer. Tusind tak. Mange tak. Tobias, du er en stor fan af en film. Hvilken film er det, og hvorfor lige den her? Olsenbanden. Og grunden til, at jeg elsker Olsenbanden, jeg kan godt lide deres originalitet og deres kreativitet. Hvad er dit yndlingscitat? I hvert fald en af mine yndlingscitater, det er i hvert fald dem, det der, hvor Egon skælder Bennys bror Harry ud, hvor han så siger, du er en pjal, en pjok, en pusseklud, du er en sut, en snotklat, en elendig skidespejler og socialdemokrat. Blandt andet. Skal vi lige se, hvordan det gik? Jeg er Olsenbandens superfan. Jeg er Olsenbandens superfan. Jeg er Olsenbandens superfan. Ah, skal vi ikke lige finde ud af, hvem der er den allerstørste Olsenbandens superfan? Jo. Og det gør vi ved, at vi trækker nogle spørgsmål, som er placeret hernede i bogen. Og så håber vi, at vi alle tre forhåbentlig kan svare på det. Mm. Er I parate? Ja. Hvor bor Yvonne og Kjeld i de fleste film? I Valby. Jamen, jeg er også, mener også, det er Valby. Kan I huske, hvad vejnavnet hedder? Det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg ikke huske. Asta Nielsen-stræd, hvis jeg ikke tager meget fejl. Hvor mange skuespillere kan I huske fra filmen? Kan I huske, hvad de hedder? Jeg kan i hvert fald huske rigtig mange navne. Morten Grundvall som Benny, og Egon som... Aarhus Brøge som Egon, og Poul Bundgaard som Kjeld. Og Kirsten Walter som Yvonne, og Jes Holsø som... Børge? Som Børge, ja. Og så er det Axel Strøby som kriminalassistent Jensen. Ja. Og Ole Ernst som kriminalassistent Holm, med undtagelse af film nummer 5 i Osmanden går amok, for der er det jo ikke Ole Ernst, der spiller kriminalassistent Holm. Men ellers kan jeg i hvert fald huske skuespillere såsom Hanne Løje, som havde nogle forskellige små biroller. Og så er der Bjørn Vat Bolsen, som spillede... Ja, og Ove Werner Hansen, som spillede Bøffen, ja. Ja, ham må man heller ikke glemme. Nej. Og hvad var det, han hed ham, der spillede Hallandsen? Der er jo flere i hvert fald... Altså selve kapitalistgurken var jo Hallandsen, Bang Johansen... og Holm Hansen Junior, eller John Morgan Rockefeller Holm Hansen Junior. I de fleste af Olsenbanden-filmen, der bruger Egon et par gummihandsker, en dåse talkum og en stetoskop til at åbne pengeskabe. Kirsten Walter, som spiller Yvonne i Olsenbanden, som er Kjelds kone, er en meget farverig person, og går i forskellige kjoler og hatter. Hvilken blomst forbinder man typisk med Yvonne? Det gør man med den lyserøde marguerite. Det er i hvert fald hende, det er i hvert fald dem med margueritten, den forbinder jeg altså hende bedst med. Hvor mange danske Olsenbanden film blev lavet frem til 1998? Er det ikke... 14. Ja, det er, ja, jeg mener, det er 14. Jeg mener også, det er 14. Og så, selvfølgelig 14. Har vi så også lavet nogle Olsenbanden Junior. Og så er der også lavet en julekalender, hvor det er Olsenbandens første kup. Ja, og Olsenbanden på de brune gulv som tegnefilm. Ja. Animationsfilm og Olsenbanden på de vand. Og der er også lavet en musical, hvor det var Olsenbanden og den russiske juvel. Ja. Og Olsenbanden på norsk. Ja, der er lavet på flere forskellige sprog også. Imellem 61 og 98 blev de lavet. Ej, den er også god, den her. I hvilken film bryder banden ind i det kongelige teater? Olsenbanden ser rødt. Ja, det er Olsenbanden ser rødt, hvor de bryder ind i det kongelige teater, hvor de bryder ind til musikken. Ja. I Olsenbanden ser rødt fra 1976, der laver banden et kup i det kongelige teater, hvor de bryder igennem muren. For at stjæle Mingvassen og kuffer den med penge. Og de gør det i takt til musikken. I de fleste af filmene med Olsenbanden,
der kommer Egon ud af Brisløse lille fængsel med en plan under armen. I dag er noget af vejen blevet omdøbt til Egon Olsens vej. Hvilken karakter synes du, der går bedst igennem? I hvert fald... Altså, jeg vil jo sige... Altså, den der Egons karakter, hvor han er... som Egon Olsen er, eller Osbrøg, som Egon Olsen. Altså, jeg synes, han er genial, fordi han har alle de planer, som han har, ikke også? Yeah. Men jeg synes jo også, sådan som Morten Grundvald, der hvor han kan gå på den der specielle måde. Altså, den specielle ganger, ja, tænker du på? Det synes jeg, og det samme med Kjeld, blandt andet de tre hovedpersoner der. I de fleste Olsen-banden-film bruger Benny en dims, sådan en her, til at åbne de fleste dør og skaffe penge i automater. Hvem instruerer Olsenbanden-filmen? Peter... Erik Balling. Og hvem mere? Ja, det var både Erik Balling og Henning Bahs. Henning Bahs. Og jeg synes jo... Nu har jeg jo lige været over her i sommerferien og se Olsenbanden-studiet. Mm. Jeg synes jo, det var fedt at komme ind i Yvonnes stue, for eksempel. Og se, hvordan Olsenbanden blev til. Ja. I hvert fald, jeg var nok den første af jer tre, der var derovre at se, for jeg var derovre i hvert fald sommeren sidste år. Ja. Det var i hvert fald, det var en kæmpe oplevelse, kan jeg i hvert fald sige. Det synes jeg jo også, det var en kæmpe oplevelse. Men jeg har været for nogle år siden op og se det, op i Viborg, i Vånes stue. Ja. Jamen, der var jeg også op og se. Der var faktisk en sjov historie, vi fik at vide, da vi var derovre her i sommerferien. Den pakke, som du, I ved, som Egon han går, kommer med hver gang, den lå inde på Yvonnes bord, eller inde på stuebordet. Ja. Så var der en der var rundt, der skulle se studiet, der bare havde taget pakken under armen og skyndte sig at smutte ud. Det vil sige, det gav så rimelig meget medieomtale. Det vil sige, det gjorde så, at der kom rigtig mange besøgende til Valby og for at se Olsenmanden udstillingen. Men hun så finder ud af, at det bare var aviser, og ja, så får de selvfølgelig pakken tilbage igen. Så det var en lidt sjov historie. Så den blev helt gudskelov leveret. Tilbage, ja. I den allersidste Olsenbanden-film, i Olsenbandens sidste stik, der dør Poul Bundgaard. Og efterfølgende overtager Tommy Kenter rollen som Kjeld, mens Kurt Ravn ligger Kjelds stemme. Den er også sjov, den her. Hvilke bandemedlem går altid i midten? Det er Benny. Med de gule sokker og tant, Jack. Ja. Og det er også altid ham, der kører bil. I alle sine forskellige biltyper. Ja, han havde biler, hvor forskellige farve. Ja. Hvad var det for en bil, de kørte? Det var jo en Primat, en Chevrolet Bel Air blandt andet. Ja. Der var også flere andre forskellige biler. Men den, som jeg tænker, husker bedst, det er den der Chevrolet Bel Air. Hvilken farve er Bennys bil ofte? Sort. Og der er også en hvid. Ja, og en rød. Ja, der var også en rød, det er rigtigt. I Olsenbanden på sport. Ja, i Olsenbanden på sport, der var den rød. Men der var jo også, hvor de kørte rundt i en, da de på vej til Jylland. Hvad er det for en bil, de der kører i? Det er sådan en... jeg kan ikke lide... En kreaturvogn. Jamen, det er jo sådan en kreaturbil, men det er jo en Citroën rent faktisk. Ja. En Citroën, ja. Jeg kan bare ikke huske, hvilken model det hedder. Det er den, der bliver mast Mads Femøre, ja. Jamen, det var en kreaturvogn, for det var jo der, de trak konen ud af bilen. Ja, det er det rigtig godt. I Olsenbanden på sport fra 1975, Kjeld og Yvonnes søn Børge får en plads som trafikelev ved statsbaner. Og tårnet fra filmen står på museum i Gasser. I den første Olsenmanden fra 1968 havde de tre bandemedlemmer elefanthuer på, for ikke at blive genkendt, da de lavede indbrud i cigarforretning. Men det var den eneste film, hvor de var, alle tre var maskeret. Hvilken kup synes I, det var det mest kreative? Men det mest kreative, som jeg synes i hvert fald, det tror jeg nok, det bliver dem med, da det involverer Børge i nummer 6 i Olsenbandens sidste bedrift, og vi skal stjæle de der Bedford-diamanterne. Ja. Det mest kreative, ja, det er, han er at de bruger Børge.
Ja, der hvor han sejler, hvor broen skal åbne for, at han kan sejle igennem. Ja, med både med en høj flagstang. Ja, men jeg synes også, altså det der var rigtig genialt, det var da de lavede det der på Det Kongelige Teater, hvor de skulle bryde igennem de forskellige mure der. Det synes jeg var en fed effekt, de fik lavet der. Det er også en af mine favoritter. Er det Olsenbanden bedrifte, den var rigtig god. Der var bøffen skulle hejse Egon i vandet. Men det var Benny, der kom til at hejse Egon i vandet. Ja. Og så var det, at Kjell holdt af døren for bøffen, så han kunne komme ud, så hele det, huset brast ned. Og så var det også der, hvor de var klædt ud, Kjell og Benny klædt ud som politibetjente, og Egon som fanger. I Olsenbanden går i krig for 78, ser man Egon stå ude på afsatsen ved Københavns Rådhusets ur. Men det er en kulisse, som er lavet til lejligheden, for det er ikke det rigtige rådhusur fra Københavns Rådhus. Kan I huske, i hvilken film skal banden bruge en pølsevogn til deres kup? Det var i Olsenbandens. Jeg mener, det var Olsenbanden. Det er også der, hvor de har enderne. Det er i Olsenbandens store kup, og det er i film nummer 4. Okay. Ja, det kan godt være. Hvor mange gange siger Egon til Yvonne, ti stille, sindssyge kvindemenneske. Det gør han 8 gange. 8 gange alt i alt? Ja. I Olsenbandens sidste bedrift i hvert fald. Så er det den sidste spørgsmål. Ja. I hvilke... Hvad har den kapitalistiske skurk ikke heddet? Ja, men... I siger kapitalist... Nå... Puh, det ved jeg sgu ikke. Der er jeg ikke lige med. I hvert fald kapitalistskurken har i hvert fald heddet J.M.R. Holm Hansen Jr., det vil sige for John Morgan Rockefeller, så har vi. Og så har vi Bang Johansen og Hallandsen. Ja, vi kan vist konstatere, at vi alle tre er lige store superfans af Olsenbanden. Men nu skal vi jo til at videre i teksten. Ja. Så jeg har en plan. Vi skal ud af studiet. Ja. Skide godt. Hvad skal du bruge? Vi skal bruge os selv. Ja. Så lad os se at komme afsted. Jeg skal nok. Nu skal vi videre til næste emne, som er ensomhed. Har nogen af jer prøvet at være ensom, og kan I komme med et eksempel? Det kan jeg. Jeg har et glimrende eksempel for tilbage for mange år siden. Rettere sagt i 1994, der blev jeg medlem af en fodboldklub, der hvor jeg har boet op på Lønstrup. Og der følte jeg mig ensom, på grund af at jeg var blevet mobbet, på grund af at jeg var anderledes end de andre spillere. Så skete der noget i 1997, hvor der følte jeg mig mere velkommen, fordi det var blandt andet mine fætter og nogle af mine holdkammerater, der gik ind og sagde, hvis Paul ikke er velkommen på holdet, så stopper vi også. Hvad med dig, Tobias? For nogle år siden i hvert fald, da jeg stadig gik i skole i hvert fald i en årrække blev jeg faktisk mobbet i hvert fald, og jeg gemte altid tårne til, når jeg kom hjem fra skole i hvert fald. Vil det så sige, at du sad og græd, når du kom hjem? Det gjorde jeg i hvert fald. På glad her er vi blevet spurgt om, hvordan det er at være ensom. Det vil sige at være ensom, det er, at man ikke har nogen venner. Det kan være, at man ikke har noget familie tilbage. Når man har mistet hele sin familie, mistet min storesøster i 97, der blev det sidste ben sævet ved det. Hvis man ikke har noget venner eller sådan noget, så kan man godt føle sig ensom. Hvis jeg finder mandlæs, så kan man godt føle sig lidt ensom. Så kan man få ondt i maven. Man føler sig helt fortabt. Altså, jeg får selv ondt i maven. Jeg har været ensom og har bare ikke synes det hele kunne være lige meget, hvor jeg bare
havde brug for, at der var nogen, men det var der bare ikke. Altså, jeg har jo boet for mig selv, hvor der ingen hjælp, jeg kunne få, eller nogen at snakke med om tingene. Så derfor har det været rigtig, rigtig svært, når man er ensom. Man kan være ensom, hvis man er alene hjemme. Man får det sådan underligt i maven. Jeg tror, det er meget forskelligt til person til person, hvad ensom betyder. Med mig synes jeg, at ensom det kan godt være, hvis man måske er sammen med masser af venner, og ingen sådan rigtig snakker til en. Så kan man jo godt føle sig lidt ude af flokken der, og det kan jo godt fortegne sådan ensom. Men det, jeg føler mig mest ensom i situationer, det er altså nogle gange, hvis jeg ser mine kammerater, og de er sammen med deres kærester, det, og jeg står der sådan den eneste, der faktisk ikke har en kæreste. Der kan man godt føle nogle gange, når man ikke har en kæreste, der kan man godt føle sig rigtig meget ensom. Jeg føler mig nogle gange ensom, fordi at jeg har ikke nogen venner, der bor på min gade. Så jeg kan jo ikke løbe som de andre kan. Noget af det værste, jeg ved, er de store højtider som jul, påske og pinse. Men der er man ensom. Jeg er i hvert fald meget tom indvendig, når jeg er helt alene. Man kan godt være ensom sammen med andre på det grundlag, at man føler sig holdt udenfor. En gang, hvor jeg skulle på et diskotek, og så fordi jeg ikke var normalt fungerende, så blev jeg bortvist hver indgang. Jeg følte mig rigtig ensom, da jeg blev bortvist, fordi simpelthen, når man ikke er normalt fungerende, så kan man godt komme ind på et diskotek alligevel. Det føles nederen. Man føler sig trist. Jeg føler mig i hvert fald trist og nogle gange ugyldig og ikke er noget værd rigtigt. Det er den følelse, jeg har tit, hvis jeg er ensom. Da jeg gik i folkeskole for mange år siden, der blev nogle gange drillet af nogle bestemte, nu vil jeg så ikke nævne nogle navne, men der følte jeg mig i hvert fald ensom i hvert fald. Jeg gik i fjordskolen før. Der var mange, der gik en drill med at have sådan en dum ben, som jeg havde. Og det kaldte mig for grim navn, og nu kom Asperger-Kim til byen. Og sådan bruger jeg rimelig kære, fordi jeg er jo som jeg er. Nogle gange, der ringer jeg til min søster, og så siger jeg, at nogle gange er jeg ensom, og så græder jeg. Hun hjælper mig med at finde nogen, jeg kan lege med, og så har jeg det godt igen. Det, hvad jeg gør, når jeg er ensom hjemme, der sætter jeg en CD på. Så kan man synge med, og så er man ikke så ensom. Tager kontakt til sine venner og siger, hallo, nu er jeg altså ensom. Nu vil jeg gerne lige snakke, hvor du sidder. Tag byen eller være sammen med familien, anskaffe et dyr. Så har jeg anskaffet for mig faktisk en hund og et marsvin. Man kan have nogle gode netværk, bibelkreds, hvor man hører noget godt i kirke. Altså komme ud og være lidt mere sammen med andre, være sammen med sin familie, være sammen med sine venner. Lidt mere af det, og snakke med dem, så bliver man ikke ensom. Hvordan er det at lave det her program? Det var meget specielt. Der kommer man ud med sine følelser i, og hvordan det er at være ensom. Altså, jeg synes i hvert fald, det kan både være lidt følelsesladet, og det kræver også at samle mod til sig i hvert fald.
Men ellers synes jeg også, at jeg fik fortalt min historie var sådan nogenlunde det, som den skulle fortælles. Det er virkelig godt, at man kan komme ud med sin følelse om at være ensom. Fordi så kan man også fortælle, hvordan man egentlig har det, når man har prøvet det. Fordi det er jo mange inden for vores område, der er ensom. Synes I, at ensomhed er et tabu? Det synes jeg i hvert fald. I hvert fald sådan, som jeg oplever det i hvert fald, at når jeg er sammen med nogle af mine bekendte i hvert fald, så synes jeg i hvert fald, at jeg ikke hører så meget om selve ensomhed. Jeg snakker ikke ensomhed med alle. Hvorfor ikke? Fordi jeg synes ikke, det er alle, man kan snakke med dem. Er det fordi, at I synes, det er pinligt, eller hvorfor? Jeg synes, det er meget pinligt at være ensom. Hvad kan man gøre for ikke at være ensom? Man kan for eksempel være medlem af en forening. Man kan gå til sport sammen med at være sammen med andre. Eller man kan også være til kulturelle arrangementer med nogen, man kender, som måske deler samme interesse. Så jeg for eksempel, jeg plejer at gå til Bangkok i hvert fald minimum 2 gange om ugen. Er der mere, man kan gøre? Jeg ser i hvert fald, at vi er nede i en klub i hvert fald minimum 1 gang om ugen. Hvor vi er nede og spise, og hvor vi prøver på at være selv sammen med. Ja, men nu skal det ikke være trist det hele, fordi nu skal vi i køkkenet, hvor Paul har udfordret Simon i at spise noget med bid i. Hej og velkommen til det endnu et afsnit af Mannerheim. Og det her afsnit har jeg glædet mig ekstremt meget til, for denne gang er det mig, der udfordrer denne lille Simon, tanker for grå hår til at rejse op panden. Ah, det må vi jo se, Paul. Jeg tager gerne mod din udfordring, lige jeg ikke ved, hvad det er. Men forhåbentlig skal jeg nok give dig høvel i det også, men det må vi jo se. Det er jeg så ikke så sikker på, men er du frisk på udfordringen, Simon? Ja, jeg er frisk. Så men velkommen til... Velkommen til Mannerheim! Ja, Simon, så må du venligst gerne holde dig på øjnene, for det er livsende vigtigt. Bare du ikke smider tøj, så er jeg glad. Jeg synes, jeg kan lufte noget. Ja, det er disse to døg, og det gælder om os, hvem der kan spise mest. Hold da kæft, mand. For heldigvis var det ikke din egen døg. Det er da altid noget. Helt for at tage den der, så må du æde den store. Okay, der tænker jeg... Det kan vi også lige om at skrælle det. Ja, den yderste skrælle er sådan. Uden at skrælle. Ja, jeg skal lige have det første af, for den er brun. Du ved godt, jeg elsker at prøve bløj i min mad, men at spise den sådan her, det ved jeg sgu ikke, hvordan det bliver. Sådan. Ja, hvor meget lag skulle du lige pille af? Var det ikke kun ét lag, du skal have? Jeg synes, det er lige det der brune. Så lad være at bide i det, og så bide den i siden, mand. Hey. Er du klar? Ja, er du klar, Paul? Men jeg siger bare én ting. Skål og godt bid i løget. Den er faktisk rigtig god, den her. Det er fordelt, at jeg elsker løg. Det er Paul, der skal ikke glemme, at jeg elsker løg. Er det din løg, jeg skal bide i så næste gang? Ah, jeg skal ikke. Jeg bider altså ikke i kønsdel. Og så en god bøf til det her. Det bliver godt. Længere man kommer ned, mere stærkt er det i hvert fald. Saft. Det er meget saftig, den her løg her, hvor Paul har givet mig. Men den er god.
Men jeg kunne æde, om hun godt har haft en god bøf til den her. Hold da kæft, du stikker dig bare i kæften, hva'? Jeg sad kun sådan her og brugte længe en gang, hvor jeg stikker i kæften. Puha. Den er godt krydret. Det er min mormad, skal jeg sige dig, Borgen. Og sådan går du skal have hver dag, så. Det smager sgu ikke så godt. Jeg synes, indmaden er den er sgu ikke så god. Nå, du er ikke begyndt at græde nu. Nej, jeg er ikke gang med at græde. Men jeg kan jo ikke mærke den. Den mætter hurtigt, det øje. Så man kan se, at Paul har en tudmarie. Fuck, jeg tror aldrig, jeg kommer igennem den her, mand. Den er fucking meget, mand. Har du så stor den er? Værsgo. Han er død. Løg det. Jeg kan godt lide løg, men den smager sgu ikke så godt. For meget løg. Jeg er glæbel som en æbel. Fy for fanden. Man får en dårlig smag i munden af den, mand. Ej. Kom og gør. Man lugter bare løg resten af dagen. Skal vi så ånde de andre kollegaer ind? Kan vi ånde hinanden i hovedet bagefter? Det kan det godt være. Vil du være glad for, at det ikke er hvidløg? Hvad fanden? Gør du nu også savle nu, Paul, og din næste render i nice? Nej, for fanden. Jeg tror sgu aldrig, jeg kommer igennem den her, mand. Og jeg synes bare, nu ligger den godt. Ja, skal vi ikke sige, hvad man spiser mest? Det er det, ja. Ja, det blev så mig. Jeg har udfordring. Ah, denne gang, man gør jo i udfordring. I Bjørfors. Der var lidt, den var mere saftig end din. Jeg synes, at den kom hurtigt til en klam smag i munden. Jeg kan godt lide løg, jeg kunne sådan også spise mere, hvis det ikke var sådan rent sådan det her. Men, så kunne jeg godt spise det. Men, så jeg vil så sige, hvem, så kan jeg sige, hvem tror du så egentlig lige, hvem fik skoven under den anden marker? Og man får sådan en klam eftersmag af sur plant. Men det var jo det, Paul og mig havde til dengang. Den her gang var Paul heldig at vinde, men den her smarthælde er altså også lidt sur numse, men det er sådan altid sagen. Men I må have godt til næste gang, vi er ude for den anden. Så næste gang er det min tur at tage vel noget til dig, Paul. Så det kan du glæde dig til. Men have det godt derude til næste gang i Mandaham! Skål. Åh, oh, fuck for det smart. Nej, Paul, tudefjæs, er det fordi jeg er så smuk og lækker? Tiden flyver afsted. Vi skal til at slutte af for dag, så jeg vil gerne sige tusind tak til jer, fordi vi vil være mine gæster i dag. Det er så lidt. Det er altid godt at være i selskab med dig. Og på hele vejen er jeg glad at takke jer for denne gang. Men husk, I kan se den her udsendelse og mange andre inde på vores hjemmeside www.tv-glad.dk. Ellers så kan I også følge os på de sociale medier, nemlig YouTube, Snapchat, Instagram og Facebook.